Pist. Hvor mange mål scorede du i dag? To. To kun? Ja. Du er jo. Jeg så lige at sætte forventningen lidt ned. Har det med at jeg indfri. Bunde? Ja. Jeg har hørt rygter om, du har fået en forstrækning eller en fiber. Ja, det har jeg. Men det er rigtigt. Jeg er ude at løbe i søndags. Og jeg løb 5 km, og så sagde det bare smæk. Jeg har aldrig haft en fiber før, men det har jeg nu. Det er ved at blive gammel. Det er godt nok.